Somalia-find, han arbejdede, og hatten af for, at han rent faktisk arbejdede. Han arbejdede nede på... Ja, nej, men det var fordi, at Abdi lød forkert, så han tænkte, det var lettere. Han ville kun... Det kan være, det var... Ej, det er jo hårdt at sige om dem. Det kan være, Bones sagde, hvis du skal arbejde her, så hedder du Finn. Vi kan ikke have en Abdi. Men Abdi, eller Finn, han forsvandt, og så blev konklusionen bare drejet. Det var fordi, at han var blevet brugt til ben. Ej, det kan jeg godt afkræfte. Det er, vi brugte aldrig menneskeben. Det er ikke mine ord. Nej, nej. Skal jeg sige.